Hvis du skal rejse rundt i Europa og have din hund eller kat med, så er reglerne forholdsvis simple at have med at gøre. Jeg har lavet en speciel video, der handler om rejse inden for Europa. Men hvis du skal have et kæledyr med hjem fra et land uden for Europa, så bliver reglerne en hel del mere kompliceret at have med at gøre. I hvert fald for bestemte lande. Her der vil jeg prøve at give et lille overblik. Velkommen til Spørg Dyrlægen. Jeg hedder Søren. Hvis du vil rejse ind i Danmark eller et af de andre EU-lande med en hund eller en kat, så skal du regne med, at der som minimum gælder de samme regler, som hvis du rejser rundt inden for EU's grænser. Inden for EU's grænser gælder, at dit kæledyr skal være ID-mærket enten med en tatovering eller en mikrochip. Oftest så vil det være en mikrochip. Nummer 2, så skal de være vaccineret imod rabies, og nummer 3, så skal du have et EU-kæledyrspas. Derudover så kan der være specielle regler om ormekur og blodprøver fra forskellige lande, alt efter hvilke typer af parasitter og sygdomme de har i det land, du rejser fra. Heldigvis så er der rigtig mange lande, som har lagt sig op af de samme regler, og derfor er der ikke nogen specielle krav, når du rejser ind fra de lande. Den liste over lande, der har de samme regler, den bliver hele tiden opdateret og bliver ændret. Jeg har på min hjemmeside listet de lande op, som har de samme regler. Men som sagt, så bliver listen opdateret hele tiden, så det er en god idé at kontrollere blandt andet lovgivning, for eksempel via Fødevarestyrelsens hjemmeside også. Det er også en rigtig god idé at kontakte landets ambassade eller den danske ambassade i landet for at høre, om der er specielle regler lige specifikt fra det område, du rejser fra. Andre lande, der ikke er på den her liste, de vil have udvidet krav i forhold til EU. Det gælder typisk, at kæledyret skal have en ormekur imod bindelorm, og så skal man tage en blodprøve, bekræfter, at vaccinationen imod rabies den virker. Den kan tidligst tages ud 30 dage efter vaccinen er givet, og det vil sige, at man skal i gang i lidt god tid, før at du kan rejse ind i EU. Har du specifikke spørgsmål til det land, du skal rejse fra, så er det som sagt en rigtig god idé at kontakte ambassaden. Du er også velkommen til at skrive til mig her, enten under videoen eller på Facebook. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan finde et godt svar til dig. Tak fordi du kiggede med. Hvis du vil høre mere om de tre krav, altså ID-mærkning, rabiesvaccination og kæledyrspas, så kan du se videoerne om rejser inden for EU. Kravene er som sagt ofte de samme.